Jo, eller sammen der har hun her i dag, som gerne kommer med en opdatering på, hvad der er sket i det halve år, hvor jeg ikke har lavet nogle videoblogs. Der er nogle forskellige aspekter lige nu, og den første, det er, at jeg har været op til AD-eksamen 4 gange nu, fra et tredje semester af. Dem har jeg dumpet alle sammen, fordi at, eller derfor, så kan jeg ikke fortsætte på 6. semester, som skulle være her i sommer, som skulle jeg have fået min bachelor. Så derfor så kan jeg ikke få en bachelor på grund af den ene den ene kursus der, som jeg kan bestå. Og det er jo synd. Men stadigvæk, jeg søger stadigvæk dispensation for at få lov til at tage det til efteråret. Og forhåbentlig så kan jeg få lov til det. Ellers så er jeg nødt til at tage en anden uddannelse. Men stadigvæk, når nu det er folkeskolen, eller det er sommerferie for mange af jer derude, så er det, jeg står i en situation nu, at jeg ikke kan få SU. Af en grund, så kan jeg ikke få kontanthjælp eller uddannelseshjælp, fordi at... Jeg ved ikke engang hvorfor. Altså det må jeg åbenbart ikke. For det tredje, så har jeg prøvet at søge et arbejde for mange forskellige steder, sådan 5-6 forskellige steder. Det er nok. Jeg skal nok forsøge andre steder også, men det er nemmere sagt end gjort, som man siger. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg får ikke nogen tilskud overhovedet til at få hjælp til at kunne betale min månedlige husleje eller om min månedlige betalinger. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg er villig til at lære. Jeg synes virkelig, det er irriterende at sidde her lige nu og lave ingenting. Og være på nettet og måske lære noget. Men jeg vil gerne være ud hos folk og lære noget. Også selvom det skulle være frivilligt. Og det er faktisk et sted, som jeg er rimelig tilfreds med at være. Det er Matematikcenteret, som har som gav muligheden for at kunne give lektiehjælp i matematik. Men de er også på ferie nu. Og det var en af de bedste steder nogensinde faktisk, hvor jeg har arbejdet. Men jeg står stadigvæk i en mærkelig situation. Jeg vil gerne lære noget. Jeg vil gerne frivilligt lære noget. Men af en eller anden grund, så er der ingen, der gider. Der er ingen, der er villige til at lære en noget. Og selvom at det bare er, hvis jeg skal bare være om bag i butikken, og så kigge på folk, hvad de laver. Altså, bare være derovre og så kigge på, hvad er på besøg hos dem. Men af den grund, så er der ingen, der er villige til det, bare. Og det er mærkeligt, synes jeg. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg er ligeglad faktisk med penge og arbejde og uddannelse. Det, jeg gerne vil, det er at lære. Jeg lever af at lære. Og jeg synes, det er dumt, at der er ingen muligheder for at ligesom at... Hvad skal man sige? Nogle muligheder for at forøge sin lærdom, eller blive bedre til et eller andet. Her i Danmark, og her er jo sommerferien, og jeg synes, det er underligt. Der er ingen ligesom firma eller et eller andet selvstændig privat firma eller sådan noget, som giver muligheden for det. Bare tage på besøg hos dem og så sige, jamen jeg vil gerne lære noget hos jer. Bare fuldstændig gratis. Fuldstændig ligesom flue på væggen. Bare fuldstændig væk fra det hele. Bare se på, hvad I laver. Fordi at når jeg er derovre, bare en time eller to, hvor jeg kigger på, hvad de laver, så er jeg sikker på, at jeg vil lære rigtig meget af det, end at bare sidde herhjemme og ikke lave noget som helst. Og det synes jeg er synd, at der er ingen mulighed for det, åbenbart. Jeg har prøvet at søge arbejde og spørge dem om indtil det, men jeg har ikke fået sådan et decideret positivt svar tilbage. Og det synes jeg er synd, fordi vi lever åbenbart i en verden, hvor folk ikke er villige til at lave, eller lære noget, lære af hinanden, eller lære fra sig. Og derfor så synes jeg også, at jeg vil give stor respekt ud til alle dem, som er frivillige arbejdere lige nu. Uanset om du er Røde Kors, eller om du er frivillig medhjælper til et eller andet, så er stor respekt for jer. Fordi at I har formået at gøre noget af ren interesse, og stadigvæk benytte jer af det. Og stadigvæk ligesom udvikle jer på den måde. Men af en grund så prøver jeg også på at gøre det samme, men det er der ikke så mange muligheder for, åbenbart. Kort og langt er, at jeg lige nu ikke kan få nogen tilskud til noget som helst, og jeg er nødt til at betale en månedlig budget, som jeg ikke kan betale om. Jeg kan ikke betale det, jeg har ikke penge nok til det. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Helt ærligt, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men det var i hvert fald en opdatering. og jeg ved ikke, altså hvis jeg har forslag til et eller andet, som siger endelig til, altså jeg er i hvert fald villig til at lære, uanset hvad det skulle være. Også selvom det skulle være fra morgen til aften, at jeg skulle sidde om bag disken og arbejde, og stadigvæk lære et eller andet. Altså, jeg vil ikke for eksempel
tage ud til et eller andet græsmark, eller også bare klippe hæk eller et eller andet, eller slå græs. Det gider jeg ikke. Jeg vil gerne lære noget. Jeg vil gerne lære noget nyttigt. Og det er det, jeg går efter lige nu. Altså, jeg lever af at lære. Så forhåbentlig, så er der folk i hvert fald, der ligesom er billige til at, ligesom at give det her tilbud ud til folk. Men nu ser vi. Og igen, jeg vil selvfølgelig give flere opdateringer på det til næste gang. Og nu ser vi, hvad der sker. Og jeg håber, I alle sammen får en rigtig god sommerferie. Og tillykke til alle jer, som har bestået. Og til alle jer, som ikke har bestået, så håber jeg virkelig, at I udnytter chancen lige nu. Og prøver på at finde et arbejde, hvis I er under 18. Lad mig lige prøve at pointere, at hvis man er under 18, så er der større sandsynlighed for, at man får et arbejde, fordi at man får det der 50 kroner i time og så videre. Og det vil jeg gerne have jer alle sammen, I alle sammen udnytter lige nu. At I prøver at finde et arbejde på en eller anden måde, hvor I kan lære noget. Det er det allervigtigste i jeres liv. Og nu siger jeg det her til jer, men det bestemmer jeg selv. Det er sådan, jeg har fundet ud af det nu. Og det har jeg sådan haft det hele tiden, jeg var barn. Altså, det var, at jeg vil gerne lære noget hele tiden. Men hvis jeg ikke får noget ligesom, tilbud, altså hvis jeg ikke ligesom får en eller anden respons tilbage fra de andre, med at, jamen jeg vil gerne lære dig-agtigt, et eller andet respons på den måde, jamen, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, så, jamen nu ser vi. Så siger vi i hvert fald rigtig mange tak, fordi I har set med, og vi ses den næste gang. Peace!